TV2 fortæller historien om socialt udsatte på Lolland, men Lolland Falster er meget mere end det. Vi vil gerne fortælle dig de gode historier, som også er en del af virkeligheden og statistikken for langt de fleste af os, der bor her. I landets bedste landbrugsjord spirer både fødevarespecialiteter, iværksætteri, selvforsynende køkkenhaver og højteknologisk udvikling og industri. Det er godt, at der bliver sat fokus på Danmarks udfordringer med socialt udsatte og landdistriktspolitikken, men her i gruppen handler det om at balancere Lolland Falsters omdømme, og rygterne om vores død er stærkt overdrevne. Lolland Falster Lovestorm-gruppen på Facebook er et løbende opdateret arkiv over de gode historier fra Lolland Falster. Fortællingerne om hverdagen, områdets kvaliteter og succeshistorierne. Under udsendelsen finder du de gode historier i gruppen og deler dem på din Facebook-væg, så alle dine venner kan se vores Lolland Falster. Husk at tilføje #Lolland Falster Lovestorm, så historierne lettere kan findes. Vi elsker Lolland Falster.